Hello. Ikke hvad er forskellen på lab? Jo, jeg tror Exploren, det er ham, der skal guide. Der er dobbelt lyd her. Dobbelt lyd? Jeg både hører dig på TS og inde i spillet. Nå, for helvede. Kan du ikke høre mig to gange? Jo, det kan jeg egentlig godt. Jo, der er lige ude i... Ja, TS med mig. Fordi vi skal jo bruge, vi skal bruge lyden herinde. Ja, og okay, det er selvfølgelig meget. Jeg tror... Vi prøver. Mute. Nå, lad os prøve. Bare tryk ready. Okay. Okay. Så siger det vel, hvad man skal, tænker jeg. Det går vel, ja. Jeg ved ikke, hvad forskellen på Librarian og Explorer er. Men jeg mener, Explorer er ham, der skal guide. Det har det i hvert fald været de gange, jeg er blevet kigget. Kan du noget? Kan du gøre noget? Jo. Kom ind. Så. Oskar, kom ind. Jeg kan godt høre det nu. Men jeg kan ikke høre dig inde i spillet. Nej, det er fordi, at der... Det var sagen også, han skrev noget til ham, der var spillet noget tidligere. Man kunne ikke høre hinanden i første bane. Eller hvad fanden det var. Men jeg ved ikke, hvad man skal. Jamen, hvad kan du se? Jeg kan altså... Jeg står oppe i et eller andet tårn. Jeg er nede i kælderen. Men er der ikke nogen objectives eller et eller andet? Altså... The answer... Og... Lies... Skulle vi ikke eksponere den der video over?
Skal vi ikke det? Nej. Altså alt er låst, jeg kan ikke komme ud. Nej, prøv lige at jeg skal lige, jeg skal lige have min sensitivity lidt ned. Det kan godt være, at du skal finde mig, så. Ja, alt er låst. Men jeg kan der er noget her, pick up, der er en radio. Hey! Hallo, kan du høre mig? Ja, men det er sindspligt. Kan du høre mig indgæ... Nå, jeg har taget radio. Prøv lige at se, om du kan finde radio op i den. Jeg har et map. En radio. Jamen, sådan en walkie-talkie. Jeg har fundet en walkie-talkie hernede. Jo, der er en her. Der er en her. Prøv at tage det. Nej. Kan du høre mig? Tror jeg ikke. Jeg taler på V. Ja, det gør jeg også. Okay, men så skal jeg guide dig på mappet, og det han snakker om, det der jeg ikke fattede en skid af. Så skal jeg guide dig op, så du kan åbne dørene. Men hvor er du? Jeg er nede i kælder. Nede i kælder. Ej, det kan ikke være det, man skal have. Der står en, der er noget... I hjørnet? Hvad er der i hjørnet? Jeg har set alle rum, men der er noget i hjørnerne. Der er nogle, sådan nogle symboler. Og så er der et blåt øje og et rødt øje. Det er lidt tynder. Tynder. Ja. Tre tynder den ene, og fem tynder den anden. To tynder og en bænk. Og så er der en med fire tynder. To firkantede kasser. Ja. Der er i hvert fald to tønder, to firkantede og en reol, der ligger. To firkantede? Det er der ikke her. Jo, to firkantede, hvad siger du så? Og to tønder og en reol, der ligger sådan på skråt. Det kan være, der er andet. Between the eyes. Hvor er det, der er ja, det er der også. Der er en masse øjne her. Både imellem de to øje. Mellem blåt øje og et rødt øje. Der er en gåde. Hvad står der? Der er nogle symboler. Ja, dem har jeg også her. Okay, prøv at... Okay, jeg kan tage på den rækkefølge, du ser på. Blå? Der er ikke en farve. Hvad er det, symboler? Ja. Okay, det første det er sådan et A med en streg. Midten. Der går nedad? Ja. Ja. Og så er der sådan en fork. Devil's fork. Altså opad, altså det er sådan... Ja, man kan hænge en jakke på den. Yes. Og så er der et, ligesom sådan en N. Det er ikke et N, men den ligner den. Ja, men den der... Det siger, den er forkert. Nummer, altså først A, den er rigtig nok, den lyser. Okay. Og så prøver jeg ligesom at trykke på... Det er bare T med horn. Ja, den virker sgu ikke. Nå. Så kan det godt være, at man skal læse det sidelængs måske. Og det er det samme. Men den der gåde, den står imellem et blåt øje, der er til venstre, og et rødt øje, der er til højre. Så er gåden inde imellem det. Det ved ikke, om der er flere forskellige gåder. Ja, de går nedad. Okay. Men så skal jeg godt, jeg skal læse det skråt, måske, fordi hvis du siger en blå til en rød. Fordi hvis jeg så tager farven en blå, som var den rigtige, det var det der A, og så til en rød, så det, vil det sige, at det skal være sådan et V. Et omvendt V, eller hvad? Nej, det er bare sådan et skarpt V. Det kan også være sådan en cirkel med kryds i. Kun to streger af kryds, eller er det tre? Der er tre for oven. Ja, der er tre for oven, sagde jeg. Nej, det var heller ikke den. Har du snart trykket det hele? Så kan det være nede fra. Nej, det kan det ikke. Kan du vise den der ad ud? Så du starter forfra? Ja! Prøv at gøre det, og så tage den der tid med horn der først.
Okay, ja. Og så tage af den endet. Nej. Nej. Så prøv adet. Nej. Nej. Der er noget, jeg kan hive her. Pull lever. Hvad skal jeg have? Åh, oh, nu kører det helt op her. Jeg kan også hive den her. Hold da kæft. Der sker ikke noget nede ved mig. Jeg skal have en filmrulle, står der. Nej. Prøv lige kigge. Men er det en anden gåde, du skal... Ej, det ligger sådan, om der er flere gåder her, som der skal løses. Men der er mange ting, jeg kan sådan kigge i bøger og sådan noget. Ja, okay. Hov, der er men prøv at se, om du ikke kan finde noget mere med det der blå øje til venstre og det røde øje til højre. Måske. Altså her, der står between the eyes. Ja. Det må jo betyde et eller andet, ja. Og så har jeg det her skema her, som med... Skal I bare tage screenshot, så kan du se det? Eller skal vi løse det? Lad os bare prøve at løse det. Ja. Det jeg kan se foran mig, det er, der er et øje på hver side, der er to øjne, og imellem dem, som du sagde, der er en kode. Ja. Hvad men hvordan, prøv lige at forklare mig, hvad kan du se? Er der flere forskellige måder, man kan læse det på? Er der noget... Ja, der er 1, 2, 3, 4, der er 5, 5, linjer, 7, for eksempel. 8, 9, de der, er 10, der er 20 forskellige muligheder. Okay. Så du ser fra blå til rød, eller? Ja, blå er til venstre, og rødt øje til højre. Okay. Men det ved jeg ikke, om du... Så kan det jo være... Et M og et N. Et M og ja. Et N? Ja, først. Ja, kraftsted med, yes! Ah, så var det simpelt. Hvad så? Okay. Achievement unlocked. Der er et ur, der går her. Et ur? Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør at gå ud. Hold, jeg kan også komme ud nu. Det virker som en fælde her. Jeg kan komme ud nu. Jeg er ude. Okay. Hvad kan du se? Der er en masse bedre her. Der er et gulvtæppe. Kan du se noget med gulvtæpper? Og der er nogle nye tegn. Der er en ny tavle med nogle tegn. Ja, der er en masse dyr med tegn her. Og der er et billede af en jeg gav nogle klamme lyd. Ja. Billede af en den der kom stork, en stork med ja. Med en konkylie på ryggen. Storken. Ligner det. Det ligner det i hvert fald. Altså sådan et sneglehus. Ja. Okay, men den har jeg lige her. Og så står der en kone nedenunder. Det kan jeg sgu ja, den har jeg. Ja, den skal jeg. Ja, den har jeg. Den første, det er sådan en eller anden, der bliver bange. Det er sådan en... Okay, jamen jeg skal lige se... Jeg har dem et andet sted, der er en, der bliver bange. Jeg prøver lige at kigge, om der er flere muligheder. Der er to muligheder, kan jeg se. Der er tre muligheder. Fire muligheder. Ah, okay, der er mange. Men er der noget andet, der kan indikere, hvad for en af dem det kan være? Der er et gulvtæppe, der er rødt. Jamen, det står jeg på. Der er sådan et kæmpe stort rødt gulvtæppe. Ja, det er deres, ja. Men måden de står på er anderledes, skal jeg sige. Det er farven, der er anderledes. Jeg har en, der er rød baggrund. Ja, og så, det er min. Okay, og så har jeg en, der er brun, og en, der er sort, og en, der... Altså, er det billedet, eller er det gulvtæppe? Ja, det er på billedet. Baggrund på billedet, og så står fuglen, eller så. Ej, den virker brun, synes jeg. Okay, brun. Hvor brun? Og det er nøgen. Hva? Ingen til. Hvor meget brun? Sådan meget mørk brun, eller er det lidt lysbrun? Ej, jeg har sådan, der er nogen, der kommer bag mig hele tiden. Ja, men jeg har sådan et gammelt Bornholmer-ur, der bare står og tigger. Nå, men er det ikke bare at prøve en af de her? Det er nøjere. Men det var ikke mørkbrun, det var sådan en lysbrun. Ja, den er ikke lys, men... Det er nærmere at sige det. Ja, lad os bare prøve. Vi prøver. Okay, den første, det er... Det er sådan en... ja, hvad er det? Et F, du kan godt lide. Ja, med sådan to
Ja. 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 Okay, skal lige over med. Ja. Yes. Har du venstre til, at det er lysestage? Lysestage, ja. Tre ben. Yes. Men der kan jeg se, at du skal se, at det er en del af en cirkel, der er som en. Det er cirkel. Og det sidste det er en krop, der har fået søvn i halv. Det er sådan en fugleskram, så faktisk. Der er det T, og så er der en trekant som hoved. Okay. Jeg prøver lige at kigge det andet. Nej, det var forkert. Jeg prøver lige igen. Ja, okay. Den der, og den med de cirkler. Jeg prøver lige at kigge, om det er det samme. Ja, okay. Og... altså, jeg har ikke det der fugleskram, så. Okay. Så prøver vi lige at se på de andre billeder. Nå, havde du den der, der blev bange, det der? Ja. Okay, så er det måske det andet billede her. Sådan en råbe. Ja. Ansigt. Der er en råbe ansigt, og så kommer der så sådan en så skal vi lige starte forfra. Ja, okay, så vi starter forfra. Ja. Hvad siger du? Råbe ansigt. Mhm. Og så er det hvad er det? Det er hvis du skulle tegne sådan en stickman. Ja. Så vil man tegne den sådan, altså med benene og en streg op, og så er der sådan to øjne, kan du holde din. Det er som et glas, hvor der er nogle hanke på. To hanke. Ja, okay, ja. Det ligner lidt en bile på en, eller sådan et Ja. Hvis... ja, vi prøver. Ja. Og den sidste, det er et vagtårn. Med sådan en lille... op du... i toppen? Ja. Okay. Nej. Nej, jeg tænkte også, det er det første billede, jeg tænkte, at du skulle lige fornemme sig det. Nå, jamen så må jeg jo kigge på, om der er nogle andre. Men spørgsmålet er, om nummer 2, der var forkert. For mit vedkommende. Altså, det ligner jo bare en stickman med bryster. Nå, nej, det er det sgu ikke. Nå. Det er det ikke. Nej. Jamen, så må vi jo vide. Så har vi prøvet 2. Skal jeg bare lige holde styr på, hvad fungerer her? Er der noget, der indikerer, at der er sådan et Bornholmer-ur på tegningerne eller noget som helst? Der tigger? Altså det der tårn kunne også ligne på ham og hvis man var sådan helt. Nej, men det er tænker jeg bare ind i rummet her, jeg er i. Nå, der er slet ikke noget at hente over, en eller anden dit billede. Okay. Så skal jeg prøve at gå tilbage, kig. Det er meget muligt, at der er tilbage. Det ved jeg ikke. Skal jeg lige prøve det? Det er lidt stressende med det ur der, fordi det begynder at gå hurtigere og hurtigere. Jamen, jeg er tilbage nu, jeg prøver lige at kigge, om der er eller andet. Hvad skulle det være? Hvad leder efter? Der er sådan et Bornholmer-ur, og så er der det der guldtæppe, og så er der billedet, som der ligesom sådan indikerer lidt det her rum her. Ja. Nej, der er ikke noget. Det der guldtæppe... ja. Der er ligesom den her... den israelske stjerne. Det er stjerne. Ja, på en måde. Ja, det ligner med en blomst. Ligesom sådan en blomst, man tegnede i børnehaven. Okay, og det... og det er det her i hvert fald ikke. Så er det slet ikke, det er jo ikke sikkert, det er det rigtige ord. Jeg kan tage ned. Hold da efter. Så kan jeg se noget, det bliver.
skal lige tænde det her. Men jeg tror, hvis du kan, hvis der er forskellige guldtæpper. Jamen det er der ikke. Så skal være en anden rum i hvert fald. Hej. Vi døde. Jeg tror vi døde. Darkness to go. Shit. Ja. Det skulle være meget sjovt på en eller anden måde. Ja, det er lige noget for mor og far. De snakker tit om det der I'm afraid of the dark. Ja. Men de ville jo blive uvinder. Ja. Nå. Det regner. Der er ikke en endnu. Så ville det være meget fedt, hvis den, hvis man kunne bytte roller. Ja, selvfølgelig, man skulle gøre det lidt nemt. Men bare så man fik en eller anden idé om, Vi går på at bytte roller. Skal vi lige prøve at se den her film? Bare lige. Ja. Altså, når man tænker på grafikmæssigt, så tror jeg ikke, den her er særlig lang. Har du lyd på? Ja, jeg kan høre vinden, jeg kan, men de siger ikke noget. Jeg kan høre på vinden. Nå. Det ved jeg. Ja, ja, det kan jeg også ikke ramme af. Nu er jeg i hvert fald tilbage igen. Men hvornår går der der tid? Hvornår gik den gang? Uret? Ja. Men det går med sammen. Nå, den er i gang nu? Nej, først ind i det andet rum der. Okay, så lige snart vi åbner det andet rum, så går det i gang. Okay. Så, nu er jeg er inde i det første rum igen. Nu er øjet. Okay. Til venstre er det rødt og højre. Det er ligesom skiftet side. Okay. Rødt, venstre, blåt og højre. Ja, så er det et S. Ej, det er ikke et S, det er et... Er det med krølle, eller er det bare en lige streg? Den med sådan en lige streg. Ja. Okay, ja. Ja. Og så er der en, hvor der er en ring med en cirkel, og så er der et kryds igennem. Med hvor mange streger? To. Ja. Yes. Hvad ved yes. Nå, nu er billedet skiftet dyr her. Nu er den... Okay, hvad fanden er det for noget? En skabning. Er der dødning nu? Nej. Der er et lam som hoved. Et langt Forbenene er en er ligesom sådan en kylling. Ja. Eller sådan noget. Og bagbenene er med hår. Det kan være en ko. Og så har den en påfuglhale. Ja. Den har her. Det er en Og så har den konkylen på toppen der. Ja. Ja. Okay. Jeg ved ikke, om der er flere. Det skulle godt være, at det var det, den gik galt før så. At jeg simpelthen ikke så, at den var flere forskellige dyr. Nå, vi har ikke tid. Den første, det er en en mand, der sidder ned. Det ligner en mand, der sidder ned. Eller en dame, eller et menneske, en person, der sidder ned. Og der er sådan en krølle på benet. Okay, og hovedet, det er sådan, ligesom sådan en kryds? Ja. Ja, okay, ja.
Og den næste er den der, vi havde før med stokken. Eller det er F'et. Ja. Og den tredje er den der, der bliver bange ansigtet, der... Der skriger, okay. Ja. Ja. Ja, der er stejlerne åbne nu. Hvad så? Achievement unlocked. Kører ur stadig, eller? Galt en larm. Nej. Okay. Åh, det er for stress, mand. Og der er slet, jeg har ikke noget lyd her. Jeg har lyd, men... Her er helt stille og roligt. Ja, er du glad for det? Jeg går bare ned og ned og ned og ned. Nu er jeg, nu er jeg kommet til nogle... Hvad er det? Jeg er kommet til... Jeg er kommet til et rum, hvor der er nogle røde rør. Jeg har sådan en blå og en gul, så man kan åbne for noget i rør. Ja, okay. Jamen, så kan jeg vel okay, åbne. Ja. Okay, jeg tror, du skal, fordi der er vand ned ad døren, ned til den dør, jeg skal ud af, for at klare den. Der er nemlig vand, så jeg tror, du skal... Du må sgu gøre et eller andet. Jeg har tre muligheder. Jeg har en blå, jeg har en rød, og jeg har en gul. Hvad kan du se? Jamen, de der haner, jeg kan skrue på. Og for helvede, nu stiger vandet kraftedeme. Med. Prøv lige at åbne, eller luk for den røde, eller åbne for den røde. Ja, nu falder den. Okay. Nu stiger den her. Ja, men døren kigger op. Okay, så du er ude? Orange står der. Op over hovedet. Jeg kan ikke, den kan jeg ikke dreje på. Jeg tror jeg dør her. Hvor er det klamt det her. Jo, er chipen unlocked. Kan du ikke komme videre, eller hvad? Ja, det må jeg kunne. Men ikke den her vej, i hvert fald. Kan du vide, om du er den anden, så? Det er nøjeren, det her. Jeg tror, jeg skal tilbage igen, så. Bring down the... Ja. Nu er jeg oppe. Jamen, der stod... Den dør, jeg gik ud af, som blev åbnet for mig, der stod der på et skilt op over orange. Jeg ved ikke, om der var et håndtag, der var orange hos dig. Ja, det var. Prøv lige at gå ned igen. Det er nøjeren, det her. Jeg kan ikke gøre noget. Hvem er der snakker? Er det indspillet, eller hvad? Jeg kan ikke dreje på de der mere. Det er som far, det der. Ja. Han er ikke. Nå, hvad fanden altså, jeg kan ikke gøre noget. Nej, men jeg kan gå rundt hernede i gangene. Jo, jeg kan trykke på den her rustning her. Nej. Jamen, jeg må jo også gå et eller andet. Der er et billede med en hund her. Ej, jeg kan slet ikke dreje på det her mere. Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan ikke gøre mere hernede. Der er et billede af en hund. En billede af en hund. Der er en masse gange hernede. Det kan være, det er det kort der. Og der er et kompas på gulvet. Ja. Hvor nord viser. Ja. Sjov, man. Kan vi vide, om det er det kort der, så er det. Og her der er et andet billede af en hund med en lysekrone på hovedet. Eller sådan en hvad hedder det, sterillys. Så er det ikke lige umiddelbart kort. Der er et blåt håndtag, jeg trækker. Ja, prøv. Den er nede. Den er trukket ned nu, og den bliver også nede. Jeg kan hive et eller andet her. Jeg lige prøver. Film roll. Altså, jeg kan ikke rigtig gøre noget. Var det dig, der lige gik der? Det ved jeg ikke.
Jeg er inde i et rum. Så det tror jeg. Er det nøgen, det der? Jeg er inde i et rum. Nej, men jeg tror også faktisk før, der var du... Hvad sagde du med en hund? Ligesom det andet billede der? Eller? Der er et billede af en hund, bare en almindelig? Ja, og så er der et andet billede med en hund, hvor den har ligesom sådan en... du ved, stearinlys, sådan en stearinlyskrone, ting. Hvor der er sådan tre stearinlys, en lysestage, ting. Med tre hoveder, ikke? Der er noget, jeg kan hjælpe her. Nej. Der er et rør, der fører et eller andet sted hen. Det er bare sådan meget tydeligt, så man tænker, ja, hvorfor er det så tydeligt, det rør der? Der er ikke nogen hunde, der er ikke... Jeg kan tænde og slukke. Hov! Jeg har fået lukket op videre hen. Nu har jeg et grønt håndtag. Okay, jeg kan stadig ikke hive de håndtag. Jamen, jeg kan ikke gøre så meget hernede. Jeg tror ikke på alt. Jeg prøver lige at gå tilbage igen. Der er rødt. Der er en rød dør her. Og der er et rødt rør her, som er meget i fokus. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det var pudsigt, ikke? Men kan jeg vide, om det her er kort her? Der er et billede her af en hund med vinger. Flagermusvinger. Og det kan jeg godt være herude. Det var lige ud. En hund med flagermusvinger. Der er mange andre skabninger, man ikke lige der er noget her. Pulelipper. Nu er det sker der eller andet. Der er en lampe, der kører op. Endnu der er godt nok farlig, må jeg nok. Hov, de der kort, du kan se, det kan være, at du kan føre mig. Jamen, det er det, jeg tænkte. Åh, der er kommet alt muligt på nu. Okay. Jeg er ved en rød port lige nu. Der er sgu da åbnet noget her. Men kan vide, om det kan krydse. Jamen, jeg har hævet noget. Men kan vide, om det er der har krydset på kortet så? Fordi det kryds var der ikke før. Og det er rødt. Nej, nu forsvandt det. No. Der er nogle syge lyde, det her spiller mig. Ja. Men der er ikke nogen farver eller noget? Jo, der er... Nå. Der er en grøn og rød port. Og en blå. Ja, det er også her. Men er det ved siden af hinanden? Men kan du... Nej. Jo, den røde og den grønne er lige her, hvor jeg står. Ja, det er præcis. Okay, så ved jeg godt, hvor du er. Okay, hvis du så... Lige foran den røde. Ja. Så den er lukket. Rød er lukket. Men spørgsmålet er bare, hvor du skal hen. Hov. Hvad fanden, jeg kunne slukke lyset her? Men hvis du går lidt tilbage, så kommer du ind i et rum, hvor der er 1, 2, 3, 4... Hvad tilbage?
Jeg kan gå til højre eller til venstre, hvis jeg kigger direkte på den røde. Så skal du til venstre. Imod den grønne? Ja. Okay. Og så ind i den rum, du kommer ind i, hvis det er rigtigt det her, så er der fire kasser til på din venstre hånd, lige når du kommer ind i rum. Ja. Okay. Og den grønne lever, den er der. Det grønne håndtag, kan jeg se. Jeg ved ikke, om du kan se, men der. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har også lige op at tænde for det igen. Okay. Hvis du går lidt, du kommer ned til en blå dør. Jamen, jeg står ved de her fire kasser. Okay, men hvis du går lidt længere, hvis du bare går videre, altså fremad, ikke tilbage til den røde dør, men videre, så kommer der en blå dør. Til venstre, ja. Ja. Kan du komme ind den? Ja. Okay. Og så bliver det bare ved med at gå lige ud. Jamen, ja. Men jeg ved ikke, hvor man skal hen. Den ender ret hurtigt. Til højre. Hvad er det, der kan gøre, når man kommer sådan en lang gang? Okay, lad os bare sige, det er en lang gang. Hvad så er det, når man kommer ind der? Så kommer du op ad nogle trapper, og så er der fire kasser, og så sådan en bænk ligner det på min. Men jeg ser det op fra. Der er fire tønder i det her rum. Kun det? Og en grøn bog. Og et bord. Med i hjørnet? Ja. Okay. Så skal bare lige have tændt for lyset her igen. Så skal du til venstre, hvis du står med ryggen til der, hvor du kom fra. Okay, ja. Så kommer der en hvid dør på din højre. Ja. Kan du komme ind der? Nej. Så men det var det, jeg kom fra. Det er det, jeg kom fra, da du okay. Lukkede vandet ud. Okay, så hvis du går lidt længere frem, altså hvis du står hvis du kigger forbi den hvide. Ja, og så kommer der en vej ind til højre. Ja. Hvis du går derind, så ind i hjørnet er der et kryds, jeg ved ikke hvorfor. Der er et blåt håndtag. Så hiver vi det. Det lyder som om, der åbnede en dør. Der skete ikke noget her. Okay, hvad så? Tilbage igen. Ja, det er så spørgsmålet, hvad der så skal. Jeg prøver at finde den blå dør. Nej, hvis du bare går op til den. Vent lige lidt. Okay. Du skal vel ind og hive det røde rør. Er du kommet tilbage?
så er jeg tilbage. Er du der?
Thank you.